Du ser en person falde om foran dig. Du mistænker, der kan være hjertestop. Hvad gør du? 1. Du skal kontrollere personens bevidsthed. Det gør du ved at tale til personen, eventuelt ruske personen, for at se om personen reagerer. Hvis ikke personen reagerer, er personen bevidstløs og dermed i livsfare. Når du har konstateret, at personen er i livsfare, skal du råbe på hjælp. Nummer 2. Du skal kontrollere personens vejrtrækning. Det gør du ved at blotte personens brystkasse, lægge hovedet bagover, så du skaber fri luftveje, og så skal du se, lytte og føle i cirka 10 sekunder, for at se, om personen trækker vejret. Det gør du ved, at du lægger dit øre ned til personens næse og mund, for at mærke og lytte, om personen trækker vejret, samtidig med, at du kigger ned over personens brystkasse, for at se, om den hæver eller sænker sig. Når vi så har konstateret, at der ikke er bevidsthed, og der ikke er vejrtrækning, kan vi sige med sikkerhed, at der er tale om hjertestop. Hvad gør du så? Det du så gør nu, det er, at du ringer til 112 og fortæller, at der er tale om et hjertestop, hvor du befinder dig henne, og hvilket telefonnummer de eventuelt kan fange dig på. Når du har gjort det, skal du have hentet hjertestarteren. Er du alene om at skulle hjælpe til det her hjertestop, vil jeg personligt prioritere at hente hjertestarteren som det første. Eller det vil jeg i hvert fald gøre, hvis hjertestarteren den er i umiddelbar nærhed. Det vil jeg gøre, fordi det er super vigtigt, at man får afgivet et så hurtigt stød med hjertestarteren som overhovedet muligt. Du har nu hentet hjertestarteren og skal have pakket hjertestarteren ud og sat til patienten. Det første vi gør er selvfølgelig at pakke hjertestarteren ud, tænde hjertestarteren på den grønne knap, hvorefter at hjertestarteren vil guide os fuldstændig igennem forløbet. Det første hjertestarteren vil gøre, det er, at den vil bede os om at tage elektroderne ud, som vi tager ud hernede, hvorefter den vil bede os om at placere elektroderne på personens bare bryst. Elektroderne tager vi ud ved at trække i den grønne snip, og elektroderne kommer til syne. På elektroderne er der tydeligt markeret, hvor de skal sidde på personen. Den ene skal placeres på over personens højre brystmuskel, den anden nede på siden under personens venstre brystmuskel. Det er vigtigt, at elektroderne de sidder godt fast på personen. Derfor har vi en indgangsskraver i hjertestartertasken til at fjerne behåring på brystkassen, hvis der er meget behåring. Yderligere har vi en klud i kittet til at tørre af, hvis der er fugtigt, som der tit vil blive i forbindelse med et hjertestop. Er det i det hele taget svært at komme ned til personens bare bryst, ligger der også i tasken en tøjsaks, så vi kan klippe tøjet af torsoen på patienten. Når vi har afgivet stød i patienten ved at påvirke den orange knap, vil hjertestarteren fra hjerte 112 skifte fra analyseringsbilledet og over til HLR-billedet. HLR står for hjerte-lungeredning, og det er her, vi nu skal give 30 gange hjertemassage og 2 indblæsninger. Hjerte-lungeredning kører i 2 minutters cykluser, hvor man giver hjertemassage og kunstig åndedræt i 2 minutter, og efter der er gået 2 minutter, vil maskinen skifte tilbage til analyseringsbilledet igen. Du fortsætter med hjerte-lungeredning, til ambulancen kommer og overtager patienten, eller at personen begynder at trække vejret. Når du har tændt hjertestarteren fra hjerte 112, vil hjertestarteren guide dig pædagogisk igennem hele forløbet. Hjertestarteren vil også under hjertemassagen fortælle, om du trykker hurtigt nok, og om du trykker dybt nok. Nu står I så uden hjertestarter. Har I tegnet en serviceaftale med hjerte 112, kan I ringe til dem, og så kommer hjerte 112 ud og opsætter en lånehjertestarter, mens jeres anden er væk. Når jeres hjertestarter så kommer retur, ringer I igen til hjerte 112, og hjerte 112 vil så komme ud og reetablere jeres hjertestarter, så den igen er klar til brug. Når ambulancen forlader stedet, vil de medtage jeres hjertestarter. Det er der 2 årsager til. Årsag nummer 1 er, at de kan udlæse data fra hjertestarteren
til brug for patienten på hospitalet. Anden årsag er, at man generelt indsamler data fra hjertestarter over hele verden til at gøre hjertestarterne bedre hele tiden. Har du brug for yderligere råd eller vejledning, eller kunne du tænke dig et førstehjælpskursus i førstehjælp til hjertestop, så tøv ikke med at kontakte Hjerte 112.